Det var ikke mig, det der. Det kunne jeg godt mærke. Det kunne jeg godt, og det kan min læge også i morgen. Dejligt! Jamen altså, gala, skønt at være her. Stor sal, godt show. Så er jeg stokkefar til at nuse lidt om jer, og det kommer jeg da også til. Det er jo sjovt at stå her, og jeg skal jo lige om lidt på turné med mit show og sådan noget der. Og alle mine dejlige kollegaer her på forreste række, de står jo her hver evig eneste år for at lige tease lidt for deres one-man-show, for lige at smide nogle ekstra billetter afsted mod jer, kære publikum der. Og jeg har udsolgt, så jeg er lidt i tvivl om, hvorfor man har ringet. Men all right. Altså, nu er jeg her, og I skal da ikke slippe. Jeg laver et show, der hedder Mit liv som Nikolaj Stokholm. Og det har fået titlen, fordi jeg hedder Nikolaj Stokholm. Og jeg har et liv, så jeg tænkte, det var nærliggende at putte de to ting sammen. Og så også fordi, at Lars von Trier, det dumme svin, har taget titlen Nymphomaniac, så den kunne jeg ikke nappe. Og det er jo nok det billede, mange har af mig. Ladies, hold jeres kæft. Nå, men altså, vi alle sammen har haft et eller andet form for liv, og jeg føler ikke, at jeg kunne blive andet end komiker. Måske sidder folk og tænker, kunne du ikke blive gardner? Nej, jeg kan ikke tåle sol. Kunne du ikke? Det er sjovt, hva'? Jeg synes, det har været en god sommer. Og nu må jeg sige, det synes jeg. Det synes jeg. Kunne du ikke arbejde i kassen i Bilka? Jeg er ikke en kvinde. Så alle de spørgsmål, som man ligesom... okay. Ja, den bliver nok ikke anmeldt godt af politikken. Men det så er nu, det er, at jeg laver det her show. Og meget af showet kommer til at handle om meget af mit liv og mange af de oplevelser, jeg har haft. Og en af dem, som har indoktrineret mig rigtig meget, det er min far. Og det, der bedst kan forklare min far med få ord, det er, at han er sådan lidt autist, bare uden at kunne noget fedt. Han, dem kender vi godt, de typer, ikke? Og han har filmet store dele af min barndom, så der kommer også til at være mange videoklip af mit show. Men sagen er bare den, at jeg måtte aldrig forstyrre ham i videoklippene. Og det vil jeg gerne lige vise et sammendrag af her. Må jeg se, far? Det måtte han godt, det var min bror. Men min far, når han så snakkede til mig, så gjorde han mig meget mistroisk og paranoid for hele verdenen. Og jeg vil gerne fortælle jer den historie, hvor at jeg bytter min 14-årige barndom ud med mistro og paranoia. Jeg er nemlig 14 år gammel, og jeg har udset mig en dejlig Yamaha-knallert i Den Blå Avis. Og vi tager ud til en fyr ude i Valby, som har en villa og den her knallert. Vi kommer gående op ad havegangen, og jeg banker på døren. Og så hører jeg en flink stemme inde på den anden side sige, kom ind! Og så tager jeg selvfølgelig fat i dørhåndtaget. Og med én sætning, der tager min far min naive barndom og bytter den ud med mistro og paranoia til hele verden. Fordi han siger sætningen, det er en sand historie, han siger sætningen, du må ikke gå ind, for du ved jo ikke, om han står og peger på dig med et gevær. Jamen, jeg er jo tilbøjelig til at give far ret, altså. Men hvis det er sådan en verden, vi lever i, så ved han jo heller ikke, om vi har et gevær. Så det er altså en lang eftermiddag. Kom ind! Nej, du kommer ud! Nej, I kommer ind! Men han er jo ved at begå verdens langsomste mor. Min far har været oppe i hovedet på den mand. Han har tænkt, det jeg gør, det er, at jeg indrykker en annonce i Den Blå Avis på en ret specifik Yamaha-knallert. Det behøver ikke være nogen af de dyre annoncer. Der må godt gå en 8-9 måneder, før der er et eller andet, der ringer. Og så går der så de her 8-9 måneder, og så er der et eller andet lille dum idiot på 14, som så ringer og siger, må jeg købe din knallert? Men jeg har det sådan, jeg har slet ikke nogen knallert! Jeg har en fucking gevær! Det skal han ikke vide. Og jeg siger, jamen det kan du tro, lille ven, hvornår du også til at komme og kigge på min knallert? Og han siger, hvad med på lørdag? Jeg står op i kalenderen. Ups, der står, skyd 14-årige i pæren.
Så det kan jeg godt. Hvad tid har du lyst til at komme? Du kan selv vælge dommedagstidspunktet, idiot. Jamen, han vil gerne komme til 14.30. Det er helt fair. Så ligger vi på og aftaler, han kommer på lørdag 14.30. Og jeg kan bare mærke, at han går og glæder sig hele ugen. Fordi han glæder sig til at komme i skole på mandag og fortælle sine venner, at han har fået en ny knallert. Men sagen er bare den, han kommer slet ikke på mandag. For jeg har fucking slået ham ihjel, mand. Og hele ugen, der går jeg og pusser mit gevær og skydetræner ud i haven. Og så jeg drikker også lidt kaffe. Og så der så sker det her, at jeg også inde på Google og lige se hvor høj sådan 14-årig dreng han er, så jeg kan ramme ham lige i lampeskærmen. Og så bliver det så lørdag. Og så bliver det lørdag, klokken den bliver 14. Jeg stiller mig fandme klar bag hoveddøren klokken 14, for jeg skal fandme være klar til at begå det her perfekte mor. Jeg har ventet 8 måneder, jeg har godt ventet en halv time. Det er okay med mig. Der går 18 minutter, og mine ben sover. Det er kraftedeme irriterende tidspunkt, det her, altså. Men det, jeg holder ud, jeg holder ud. Så bliver klokken så 14.30, så er jeg klar. Så har jeg fingeren på aftrækkeren. Klokken bliver 14.32. Han kommer for sent. Det er lidt irriterende, det her. Og han, klokken bliver 14.38. Men det kan også, jamen, han har jo heller ikke nogen knaller, der kommer hen på, så jeg ved ikke, om han er gået, jo. Og så bliver klokken 14.42, så kan jeg høre havelågen gå. Så kan jeg høre små dumme skridt ude på havegangen. Og en lille dum hånd, der banker på og siger, duk, duk. Så siger jeg lige så sødt, jeg kan. Kom ind! Så er jeg klar. Så sker der fandme ikke noget. Så kan jeg høre en mandestemme ude på den anden side sige, det kan være, han har et gevær. Sej, sej, slås! Det var fornøjelse!